Georg Snefogt måtte i 1932 omstille sig fra melodramaproduktioner til lystspil. Han havde megen musikalitet og elskede klassisk musik, men det var tidens toner, folk ville høre. Nu skal jeg fortælle jer eventyret om min pige og om en, som hun holdt mig af. Det var Nordisk Film, der i 1932 var producent af filmen 13 år, hvor Margrethe Viby sammen med en anden af tidens meget populære, Frederik Jensen, er på en lang flyvetur til Malmø. Farvel, moder jord. Flyv. Har dejligt heroppe, hvor vågerne bor. Lad os huske det ældgamle ord. Hold da flyve, dybde falde. Au, jeg støtte min finale. Se du dernede på mennskerne. Ha, se dem her i sluder, det er svenskerne. Tænk at flyve, er det sådan? Hvor er til loppen? Jeg er så syg og så dårlig, ak. Fyffer. Hva? Fyffer. Tak. Nu har hun fået, hvad hun skal have. Lille flyver, lad os komme af. Årets sæson på traverbanen ved København slog alle rekorder. 20.000 mennesker overværede årets derby og spillede for en kvart million kroner. Derbyet blev både transmitteret i radioen og tonefilmet, som led i Nordisk Tonefilms nye løsspil, Raps 777. Filmen Rot 777 dukker folkeligheden for første gang op i de danske tonefilm. Ejeren af en sangerindepavillon på Dyrehavsbakken, spillet af Sjøller Link,
besøger sammen med en af sine damer, spillet af Helga Frier, det så fornemme badehotel. Skal vi smide? Ja, ja. Ja. Hej, Amelås. Hvad? Amelås. Selvfølgelig, Amelås, ja. Nå, har du tænkt dig nye? Ja. Hvortil står din hus? Ja, jeg kunne godt tænke mig sådan en 3-4 stykker marejer. Ja. Sådan dobbelt-agtig. Ja, højt. Ja, højt. Ja. Og så en flaske hårdt sauternes. Ja. Var det ikke også? Jo, det kunne jeg også tænke mig. Ja. Kender. Tre bare. I ret 777 bevæger man sig også for første gang lidt uden for atelierne. Med tonefilmteknikken i 1932 var man stærkt bundet af de nu lydisolerede studier. Men Georg Snefod sprang rammerne og førte publikum både på Traverbanen og på Dyrhavsbakken, hvor Liva Vel, efter at have lidt en masse hjerte- og pengekvaler, er blevet optaget i sangerindernes rækker. Så skal man i seng, men du skal give din håndgang lak. Og så sig min ven, hvor skal vi hen? Gå med i lunden, så spiser vi munden. Og døjder den gamle sang om kærlighed. Lad skoven skælve, og klokken slå 11. Og månen og stjerne vrimlen drysse ned. Sangteksterne var af Børge og Arvid Møller. Musikken var af Dan Folke og Kai Normann Andersen.